hvad så nu? Nata, mand. Ja, hvad så nu? Nu er det fyreaften. Fyreaften. Ja, mand. Det var fandme fedt. Skål, dreng. Ja, skål. Ja. Tak, Stig. Jeg er glad for det. Jeg åbner døren, ikke? Jeg er glad for, at jeg ikke spiller en orkester, mand. Det var fandme noget sjovt, mand. Det klarer du meget godt, mand. Ja. Jamen, det vidste jeg, hvad du ville gøre. Det vidste jeg, for helvede, du ville gøre. Jeg har jo set dig før optræde før. Åh, hvad er det? Jeg skulle have sødt her, eller? Jeg får også lige en dåse til den anden. Sådan. Mange tak. Kan du komme godt hjem? Jeg skal ud og filme. Mange tak. Man, kan du give en til din kammerat også? Hvad hedder han? Han hedder Kim. Så må du hilse Kim. Han er ikke helt. Er han ikke normal? Nej. Nå, men fanden. Vi skal jo være lidt ekscentriske. Du har godt set mig, når jeg går hernede, garanteret. Kommer du ind på, hvad hedder den derinde? Mette Marie. Hvad for noget? Mette Marie. Okay. Ja. Det kan du roligt gøre. Skal jeg komme derhen og filme en dag? Det kan du meget gerne. Det vil jeg gerne. Det vil du meget gerne. Må man ryge derinde? Ikke hula hula. Nej. Ja, cigaretter. Cigaretter, okay. Hey, det skal jeg ulla, ulla. Nej, det er okay. Vi ses du. Okay. Hej. Hvad med, hvad er det nu, du hed? Jeg hedder Allan. Allan? Yes. Jeg siger mange tak. Det var så lidt, du. Tak skal du have. Vi ses. Sødt, ja, det var så. Hej. Hej, vi